98% er udsat for psykisk vold. Jeg tror, det er omkring 87-88%, der er udsat for fysisk vold. Så det er ikke alle, der er udsat for vold, der bliver sådan slået fysisk eller udsat for fysisk smerte. Så psykisk vold er det mest almindelige at blive udsat for. Og der er også forskning, der peger på, at det er det, der har de største konsekvenser efterfølgende. Det er det, der giver de største traumer i forhold til den fysiske vold. Ikke at fysisk vold og de andre ikke også giver alle de ting. Men den psykiske vold, hvor man er i total kontrol og bliver nedgjort og ydmyget og alle de her ting kontrolleret, den er faktisk værre. De her mænd har måske oplevet, at det var sådan, det blev gjort i mit barndomshjem, og så tager man det videre med sig, fordi man ikke har lært andre måder at håndtere problemer på. Ja. Altså når der er nogen, der har prøvet at interviewe mænd, der slår kvinder, så kan de fortælle, hvor mange gange de slog, hvor på kroppen de slog. De ved også, hvornår de skal stoppe, for at hun ikke dør af det, eller de ved, hvor de skal slå på kroppen, så det ikke bliver opdaget, eller så hun ikke bliver skadet nok til at skulle på skadestuen for eksempel. Altså de har fuld kontrol over, hvad det er, de gør ved hende. De her mænd manipulerer rigtig meget med kvinderne. De nedbryder deres selvværd løbende. Man har lidt sådan noget, man kalder en voldsspiral, der sådan kører ind. Og det starter med, at man bliver forelsket og møder hinanden, og synes, at det er dejligt. Og det starter herude. Alle voldsforhold, mange af dem starter med kærlighed. Man går ikke på anden date, hvis man får en lussing på den første. Så det starter med, at man godt kan lide hinanden. Og så stille og roligt udvikler det sig ind i sådan en spiral, hvor der kommer noget psykisk vold på. Det kan være sådan nogle små ting, som at man altid skal ringe og fortælle, hvor man er henne. At han henter og bringer en alle steder. Man må ikke selv gå hjem fra arbejde. Man skal kunne dokumentere, hvor man har været henne. Også de andre voldsformer, men lige pludselig, så synes han, det er en god idé, hvis han har adgang til din økonomi. Hvis din løn nu går ind på hans konto, så kan han ligesom have overblikket over det, så behøver du ikke at tage dig af det.